Hej Hjertefæs. Hej Maria, og velkommen tilbage til Enig om at være uenig, bonus afsnit 4, som igen bare er onsdags brevkasse. Nogle spørgsmålene er fra jer, og nogle af spørgsmålene er nogle, jeg har fundet på til Maria, for det er min tur. Ja, det er rigtigt. Jeg glæder mig. Ja. Det bliver sjovt. Gør det det? Skal vi? Ja. Okay. Det første spørgsmål er sådan stille og roligt. Hvad synes du er pinligt? Hvad synes pinligt? Pinligt. Altså du ved, det kan være ligesom, jeg synes det er fucking pinligt at falde på gaden. Ja, jeg synes det er rigtig pinligt at slippe en brud. Altså sådan med en fejl? Ja. Har du prøvet det? Det der med, ja, jeg har prøvet det. Hvis man sidder og taler, og lige pludselig griner man rigtig højt, og samtidig med man griner, så siger ned den anden ende, og man er bare sådan rigtig pinlig. Og så kigger man rundt i lokalet for at sådan og lægge mærke til, om der er nogen, der har hørt, at man har slået en brud. Og enten ignorerer man det, alle sammen har hørt det, og så bliver det ignoreret. Eller så er der en eller anden, der siger, var der nogen, der slog en brud? Og man vil bare ikke være den, der har slået en brud. Specielt ikke, hvis den lugter. Ej, det er rigtigt. Ja. Jeg plejer at lade som om, at der bare ikke er sket noget. Ja, det er ikke skyld over på mig. Jo, men jeg har prøvet mange gange, hvor jeg har været i en eller anden, sammenkomst, eller også for min familie. Bare sådan der, hvis jeg bruttede under maden eller et eller andet ved en fejl, så bare lavede som ingenting, bare spise videre. Fordi så er der ikke nogen, der siger. Jamen, det er den bedste, det gør jeg også. Altså, det er den bedste måde at gøre det på, men det er pinligt, hvis den bliver opdaget. Ja, altså nu var vi så sammen med din familie her forleden dag, men hvor der lige pludselig lugtede af prut, og alle var sådan, hvad er det, der lugtede? Hvem har pruttet? Og så var det bare dig, der lå og fæs, og lå som ingenting. Jamen, jeg kunne ikke lugte det. Ja, det kunne vi ed og mene. Ja, det var sjovt. Det var rigtig sjovt. Er der andet, du synes, der er pinligt? Udover at falde på gaden, selvfølgelig. Det er også sindssygt pinligt. Det kan man ikke. Det er sådan nogle små ting på træningscenter, hvis der er sådan en vægt, man ikke lige kan løfte, eller man tror, man er herregod til noget, og så er man bare herredårlig til det. Det synes jeg også er pinligt. Falde op i et træningscenter på løbebånd eller sådan noget. Ej, det er mit værste, Marit. Det er så pinligt. Jeg har ikke prøvet det. Stop. Jeg har ikke prøvet det, men jeg har set videoer, hvor folk de falder, og så begyndte bare at stå og lave armbøjninger og sådan noget. Ej, men jeg vil slet ikke kunne være hjemme, så jeg vil gå lige med det samme. Jeg så en TikTok, jeg tror det var i går, med en, der løber på løbebåndet. Teksten var sådan noget, når dagen ikke kan blive værre. Hun løber på løbebåndet, og så falder hun, men hun holder fast, så hendes bukser ryger af. Jeg har set den. Det er sygt sjovt. Ja, det er nok noget af det, jeg tænker, der er sådan pinligt. Jeg kan ikke rigtig komme på mere. Jeg kan komme på noget. Yeah. Du er ude at spise. Og du så spiser. Og så snakker du, og så ryger noget af maden ud af munden. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Og så ryger sådan lidt andet ud, og sådan over på den anden, og du kan bare se det ligge enten i den andens glas, eller den andens tøj, eller sådan et eller andet. Bare generelt, at det er bare, at du ved, du bare lige kan se, der noget, der ryger ud. Alle gør. Dem, man snakker med, ser det jo også. Og typisk sådan, snakker man bare videre. Ej, pinligt. Eller har du nogensinde prøvet, at du lige skal spytte ud på gaden, og så ryger det ned på dit tøj? Det har jeg. Eller hvis det blæser rigtig meget, og man så spytter lige ud i luften, og så får man det bare det er også pinligt. Lige tilbage i hovedet. Det er også pinligt. Det klap. Det har jeg prøvet rigtig mange gange, faktisk. Det er også virkelig pinligt. Ja. Ja, det er rigtigt. Ej. Ja. Nå, okay. Den var god. Nå. Hvad giver dig håb? Du tog mig lige med bukserne ned. Hvad giver mig håb? Giver det dig håb? Nej. Jamen, jeg tror, det der giver mig håb, det er, at jeg ved, der findes rigtig mange gode mennesker derude og hjælpsomme mennesker derude. Og jeg ikke møder noget, eller nogen, der spænder ben for mig, man kan sige. Og alle de mål, jeg typisk har sat mig, dem har jeg altid opnået. Så håbet om at nå det næste mål, sådan generelt i livet også. Jeg ved det ikke, jeg synes faktisk, det er svært. Men sådan bare hele, alt giver mig håb. Jeg har håb til alt. Jeg tror altid på det bedste i alt. Det er nok mit svar. Det er også et stort spørgsmål. Ja, det synes jeg.
jeg sådan følte mig tvunget til at sige noget, og så blev det bare vrøvl. Men, men jeg vidste, ja, men, ja, det er nok bare at drømme giver mig håb. Ja. Er det et godt svar? Det er det samme. Det er mit svar. Det er fuldstændig det samme. Min drømme. Ja. Okay. Fordi når man så opnår den drøm, så får man en ny drøm. Eller også har man en drøm, og jo nærmere man kommer drømmen, finder man ud af, at det var noget andet. Så får man et nyt håb. Så ja, bare det at drømme, eller have mål, er det, der giver mig håb også. Men altså tilbage til det der med, at jeg siger med mennesker, det giver mig også håb. At du ved, der findes nogle gode mennesker. Jeg ved, der findes nogle rigtig gode mennesker derude. Og det giver mig et håb for at, ligesom, at vide, at der findes en bedre verden. Ja. Tror du, vi er alene i universet? Nej. Det tror jeg ikke, vi er. Fordi at universet er jo så uendeligt, som noget overhovedet kan være. Kender du ikke det der med, at hvis man ligger om aftenen, så tænker man på en tandstik, og så hvor kommer en tandstik fra? Når den kommer fra et stykke træ, og hvor er træer? De gror på jorden, og hvad er på jorden? Det, eller hvad er der under jorden? Og så videre, så videre, så videre. Så kommer man op til stjernerne og planeterne, og så hele universet. Og når man på videoer eller via animationer kan se, hvor små vi er, så tror jeg simpelthen, altså hvis man tager vores univers sammenlignet med, at der er rigtig mange andre universer. Ja, hvis man tager vores planet i forhold til de andre planeter, så jo, jo, men sådan også, men du ved, jeg ved ikke, om jeg tror på, at der findes liv på de andre planeter, der er i vores univers. Det er jo det, jeg mener med det. Nej, men jeg tror på, at der findes nogle andre galakser. Vi er jo en galakse. Mm. Og så findes der jo andre galakser. Og hvad er der der så? Der tror jeg, der findes mennesker. Eller aliens, eller liv. Det var det, jeg spurgte dig om lige før, om der findes andet, ja. Andre liv. Du var lige før sagde du, jeg tror ikke på, at der findes andet liv. Nu siger du. I vores galakse. Nå. Jeg tror faktisk, det er det, det hedder. Det ved jeg ikke. Du ved, hvis man tager alle vores planeter, pakker dem sammen, så bliver det til en stjerne. Du tror ikke, der er nogen der på Mars? Eller på sådan. Okay. Det tror jeg ikke. Men du tror, der er noget derude et sted? Jeg tror bestemt, væsener. Der er, ja, eller tror, liv i det hele taget. Ja, jeg tror, der er noget. Dyr eller et eller andet. Ja. Ja. Gør du? Ja. Ja, det tror jeg. Jeg tror, at ligesom der, altså nu er vores jord jo også lavet til, at der kan leve os som mennesker her, men det kan jo godt være, at der på en af de andre planeter, selvom nogle af dem er brandvarme, og nogle af dem er iskolde, at der er lavet liv, måske ikke mennesker, men nogle væsener, der lever i de forhold, kan leve i de forhold, ligesom vi kan leve i de forhold, der her. Mm. Altså et eller andet. Jeg tror, der er et eller andet liv, om det er noget, der kan tænke og tale, det tror jeg umiddelbart ikke. Men jeg tror, der er et eller andet mærkelige dyr, eller noget, der er levende i hvert fald. Ja. Okay. Lever du for at arbejde, eller arbejder du for at leve? Jeg arbejder for at leve. Vil sige, jeg vil ikke leve for at arbejde, fordi så har du ikke et liv. Så hele dit liv arbejde. Ja, men på den anden side, hvis du vandt mange, mange, mange penge, vil du så ikke arbejde stadig? Det ved, det er jo, lidt sådan et det vil jeg. Sjovt spørgsmål. Det vil jeg. Men jeg vil ikke arbejde lige så meget. Og så tror jeg, at jeg vil være min egen chef. Mm. På den måde, at så vil jeg måske have lidt mere frihed. Ja. I forhold til det der mandagsfredag arbejde. Det har jeg selvfølgelig ikke nu, men jeg arbejder fuldtid med 37 timer om ugen, og hvis jeg kunne undgå det og stadig altså rejse og leve mit liv. Bare arbejde 20 timer om ugen. Det ville være luksus. 5 timer om ugen, det er fint. En dag om ugen. Ja. Ja. Men det er bare et lidt sjovt spørgsmål, ikke? Fordi at altså man arbejder for at leve, ikke? Men hvis du havde uendelige penge, så ville mange mennesker stadig arbejde. De ville jo ikke, der er mange, der stadig ville arbejde, på den ene eller på den anden måde, for ellers ville de kede sig. Mm. Så på den måde lever du jo på en måde også for at arbejde. Forstår du? Så det er bare et sjovt spørgsmål. Det er det. Men okay. Jeg tror, de fleste vil vente den anden vej rundt og sige, arbejde for at leve.
Ja, ja, det tror jeg bestemt også. Hvad er det mærkeligste, jeg gør? Mærkelig vane, eller sådan, du ved, der er nogen, der... Jeg har den. Okay. Sover med 7.000 puder. Er det mærkeligt? Det er fucking mærkeligt. Det tror jeg, der er mange, der gør. Der skal have 2 puder bagerst, have 1 pude ovenpå de 2 puder, og så 1 pude mere ovenpå de 3 puder, og så have 1 pude mere ovenpå de 4 puder. Det er underligt. Jeg har 2 puder. Så ovenpå det har jeg 1 pude. Og ovenpå den pude har jeg så en anden pude, som faktisk er den, jeg bruger som hovedpude. De andre er bare sådan støtte. Og så har jeg 1 mellem benene. Ja, og så om natten, så ligger du ikke på nogen af puderne? Jo, jeg gør. Nej, du gør ikke. Du ligger helt sunket ind nede på madrassen. Men det er også sjovt, fordi jeg synes også tit, at mine fødder stikker helt ud over madrassen. Men det er jo fordi, jeg ligger så langt nede på en eller anden. Du ligger ikke på puderne? Nej, jeg ligger ikke. Det er faktisk rent, når jeg ligger ikke på dem, men jeg ligger sådan. Hvis de ligger som sådan en bjerg, så ligger jeg sådan lige sådan lidt op af dem. Op af dem nærmest. Det er et baghoved, der rammer. Jamen, det er sådan, det er den eneste måde, jeg kan sove på. Så du ligger ikke engang sådan, at du ligger sådan her? En sjov bonusinfo, det er jo, at hver gang vi skal nogen sted hen, så har jeg alle puderne med, også når vi skal rejse. Det er også så har jeg en ekstra, den der lille, hvad hedder den sådan en, kuffert? Trolley. Ja, en trolley. Med, bare til puderne. Det er virkelig også mærkeligt. Ja. Ja. Og så min varmepude også. Ja, den har jeg vendet mig til. Er der andre mærkelige ting? Du gør mange mærkelige ting, så det er det med kniven, men den har folk hørt. Det kan godt være, der var et eller andet sådan... Jo, jeg har en mere. Ja. Gå våd ud af badet. Og gør hele badeværelses gulvtæppet vådt. Jeg kan ikke mærke det vådt. Når du har været i bad. Det er mærkeligt. Tør dine fødder. Jamen. Inden du går ud. Fordi når jeg så går derind bagefter, eller andre mennesker skal på badeværelse bagefter, og træder lige der, hvor man skal stå og vaske hænder, så får de våde sokker. Ja. Der findes ikke noget mere ubehageligt end den her våde sokker, fordi nej, du ikke kan finde ud af at gå i bad. Det er mærkeligt. Jeg kan godt finde ud af at gå i bad, men jeg ved ikke, hvad det er. Det er bare, når jeg har været i bad, så kan jeg bare godt lide at tage mit håndklæde ud rundt om mig, og så bare gå. Hvem lufttørrer? Mig. Altså, det er det mærkeligste i hele verden. Jeg gør. Hvem lufttørrer efter et bad? Det gør jeg. Jeg kan ikke lide følelsen af... stof på min hud, når jeg lige har været i bad. Jeg får det fysisk dårligt. Det er ligesom, jeg heller ikke kan lide at røre ved vat. Jeg får kvalme. Jeg har jo det der mærkeligt med nogle ting. Du er bare mærkelig. Jeg kan heller ikke lide... Det mærkeligste, du gør, det er at være mærkelig. Ja. Jeg tror, der er mange flere ting, end nu jeg gør sådan mærkelige vaner og sådan noget. Ja, det tror jeg også. Og det er ikke også... Det er noget, jeg selv ved. Men jeg ved ikke, om du har nok også lagt mærke til det. Hvor meget jeg sådan laver falske bøvser, suger luft ind og bøvser dem ud igen. Det har jeg ikke lagt mærke til. Det gør jeg selv. Jeg gør det en milliard gange om dagen. Ja, du gør det også. Mm. Jeg gør det rigtig meget. Jeg tror også derfor, at jeg tit får så ondt i maven af luft, fordi at jeg suger luft ind, men så kommer det ikke ordentligt ud. Det er ikke så klogt. Hvad gør du af mærkelige ting? Du gør mange mærkelige ting. Ja. Din næsebor gør noget sjovt, når du taler. Nej, ikke der. Men heroppe, så får du sådan hul ind, når du taler. Mm. Når du ser film, er det altid virkelig højt. Det er også lidt underligt. Mm. Du gør faktisk mange mærkelige ting. Sover med tøj på. Det er fucking underligt. Sover med sokker på. Det gør jeg ikke. Ej, du sover med BH. Hvem kan sove med en sports-BH på? Den er ikke stram. Den er så stram. Ikke min. Marie, jo. Du får mærke af den. Og hvem sover med tøj på i det hele taget? Bukser og sådan noget? Ej. Det er mærkeligt. Jeg har ikke godt sovehjerte. Jo, men hvordan kan du falde i søvn? Jeg har det hyggeligt. Du har det hyggeligt? Jeg har det varmt. Ej, hvor ubehageligt. Nej. Jeg kan ikke sove, hvis jeg har det varmt. Det skal være koldt. Hør. Ja, luften skal være kold. Men det er også mærkeligt. Okay. Ja. Jeg har noget i halsen. Det kan jeg godt høre. Hvad er din største styrke og din største svaghed? Jeg tror, at min største styrke er mit selv og min tålmodighed. Min tålmodighed vil jeg nok sige er min største styrke. Og min største svaghed er
vel nok, at jeg aldrig føler mig god nok. Eller god nok til det, jeg skal kunne. Okay. Er det lige meget, hvad det er? Ja. Generelt. Det har du aldrig sagt. Nej. Der er jo ikke nogen, der går og tæller højt om dine svagheder. Du gør lige nu. Ja. Men ja, okay. Men det er jo meget interessant faktisk, fordi at, nu er du også løvestjernetegn, men det er jo ikke noget, man ved udad til, eller man kan se udad til. Du ved, nogle gange kan man godt se, hvis folk er usikre, eller de prøver at være noget, de ikke er. Men det kan man ikke hos dig, fordi man tror altid, at du bare tror, at du er den bedste til alting. Mm. Det bilder jeg også mig selv ind, ja. Mm. Så det er jo meget interessant. Ja. I virkeligheden. Ja. Mm. Man kan jo bedst lige tale om sine gode sider, ikke? Selvfølgelig. Og sine stærke sider. Ja, klart. Så, men ja, så vil jeg, der vil jeg jo nok sige, at min tålmodighed nok er, ligger på spidsen. Ja, hvad med dig? Det er ret simpelt. Min største styrke, det er min stædighed, og min største svaghed, det er min stædighed. Same, same. Ja. Fordi hvis der er noget, jeg virkelig vil, eller når jeg virkelig finder metoden til at ville det, så er jeg monsterstædig. Også i forhold til, hvad jeg vil finde mig i, og hvad jeg ikke vil finde mig i, der kan jeg også være monsterstædig. Men på den anden side, kan det spænde ben for mig. Også. Mm. Hvis jeg, det kan også være i en læringssituation. Vil sige skolen for eksempel. Hvis jeg bare mener, at den måde, jeg gør det på, er den rette og den rigtige måde, så kan jeg godt være for stædig til, eller andre komme til. Eller hvis jeg har besluttet mig for, at det skal være på en måde, så vil jeg ikke høre andres forslag. Eller jeg hører dem, men de ryger bare. Ja, ja. Eller nogle gange kan det også godt være det der med, at skulle indrømme, at jeg har taget fejl af noget. Der kan min stædighed også virkelig spænde ben for mig. Ja. Så ja, det tror jeg virkelig, det er. Mm. Spændende. Ja. Men det vidste jeg godt lidt, tror jeg. Ja. Det er ret tydeligt, ikke? Jo. Ja. Hvorfor hedder Nana Hjertefæs? Nu skal jeg fortælle jer. Hjertefæs hedder Hjertefæs, fordi du har tre hjerter i ansigtet på din venstre side. Og så synes man bare, at du skulle hedde Hjertefæs. Det var faktisk en veninde, jeg havde på et tidspunkt, da jeg var yngre, som var sådan, de kaldte mig, eller hende og nogle andre kaldte mig Hjertefjæs. Og det var mit kælenavn alle vejen, Hjertefjæs, Hjertefjæs, Hjertefjæs. Og da jeg så kom på Instagram, så ville jeg gerne hedde Hjertefjæs. Men det så dumt ud, fordi man kunne ikke lave æ, så det blev æ. Og så var jeg sådan, ej, Hjertefjæs. Så. Og så hang det bare ved. Så slettede man Hjertefjæs, og så var det Hjertefjæs. Og så var det bare det. Ja, min familie, eller nogen fra min familie kalder HF. Ja, HF. HF. Og så har jeg min veninde, der kalder dig Scarface. Ja, det er også lidt sjovt. Det er sjovt. Ja. Og så Scarface. Hvordan Scarface? Går det med Scarface? Ja, det er sjovt. Okay. Kunne du nogensinde finde på at flytte til udlandet? Ja og nej. Hvorfor ja og hvorfor nej? Ja, fordi at jeg godt kunne tænke mig at prøve at starte et helt nyt liv, et helt nyt sted, helt nye mennesker, helt nyt job. Helt ny mad. Alt nyt. Og bare tryk restart. En helt ny verden nærmest. Du skal opleve alt på nyt. Ja, yeah, bare tryk restart. Og så start dit liv helt forfra. Og start fra nul. Og så bare bygge alt op selv. Ja, også fordi, prøv at forestille dig, du ved, vi bor på Sjælland og København. Omkring København. Vi kender hele København. Vi ved alt, hvad man kan lave, og man har været de fleste steder. Prøv bare at skulle bo i et helt nyt land, og så hver dag, når du gik ud, så var det bare noget nyt. Jeg vil elske det. Ja, det vil være et plus. Og hvorfor nej? Nej, fordi at jeg vil efterlade alle mine minder her. Alle mine venskaber, min familie. Og så tror jeg måske, at jeg vil være bange for, at det vil blive for ensomt. Fordi at
Jeg er ikke så god til at få nye venner. Hvad hvis det var dig og mig, der flyttede, og vi måske skabte en familie, og fik nogle nye venner, og du fik nogle nye kollegaer, og man stadig kunne tage hjem, og familien stadig kunne komme og besøge en? Kunne være, man havde et stort nok sted til, at der kunne komme familie i ferier, eller i forlænget weekend, hvis man ikke boede så langt væk igen? Hvis man nu flyttede til England, for eksempel. Eller Spanien. Det kunne vi sagtens. Det tror jeg ikke ville være noget problem. Men det tror jeg ikke. Men jeg tror stadig, at jeg vil have det der lille savn til, jamen, hvis min mor ringer og siger, om jeg har lavet mad til, at komme og hente det. Ja. Sådan nogle små ting, som lige pludselig står man der helt alene, og det har man ikke noget af. Der er ingen, der bare lige kommer og siger, hey, jeg har lavet mad, kom og hente, eller jeg har lavet det her i dag, vil du have det, skal jeg komme forbi med det på den måde. Jeg tror at nok, det vil være det underligt, at det er det, der vil være mit største nej, hvis der skulle være et nej. Men jeg vil ikke udelukke at flytte på et eller andet tidspunkt. Ja. Jeg kunne godt. Mm, men det ved jeg. Der er også et nej her, ikke? Jeg kunne godt forestille mig at bo i Spanien. Eller sådan noget der. England kunne jeg sådan set også godt. Men jeg er lidt mere til Spanien, for der er også ret meget varme, ikke? Og jeg tror, en af grundene til, det hælder meget mere til Spanien, det er, fordi jeg ved, at mine forældre eller min mor og hendes mand flytter derned, når de bliver pensioneret på et tidspunkt. Jeg tror også sagtens, min søster kunne finde på det. Så det er sådan, jeg kunne få noget familie med. Men på den anden side, jeg er jo ikke så langt fra Spanien. Alt efter hvor i Spanien, selvfølgelig. Altså, 2-3 timer med flyveren, så er man hjemme. Mm. Eller, så vil du også være tæt på din familie. Ja, hvis de gjorde. Hvis de flyttede. Det er ikke sikkert. Nej. Jeg ved bare, de godt kunne tænke sig det, når de blev pensioneret, ikke? Men ja, og på den anden side, så ville man højst sandsynligt have et stort nok hus til, at de kunne komme, når de ville. Eller vi kunne komme hjem, når vi ville, når det passede. Men der er mange ting, jeg synes, der også er skræmmende, ikke? Sådan noget med... Du er så grim, når du gør det der. Du sagde, jeg ikke måtte åbne munden. Hvad hedder det? Sådan noget med... Gratis på hospitalet, for eksempel. Det vil være sådan noget stress og meget af det, ikke? Nu ved jeg ikke lige, hvordan det fungerer, insurance. Men det vil man jo nok finde ud af. Ja. Hvad er 3 ting, du vil tage med på en øde ø? Dig. 3 gange mig. Mm. En til at lave mad, og en til at... Okay. Hvis det ikke, altså, uden at det mennesker. Ja. Jeg vil tage min... computer med. Så jeg kunne spille. I 3 timer, så ville den dø, og så har du ikke mulighed for at... Altså, hvis der var uendeligt. Det er der ikke. Det er en øde ø. Jeg kan også starte, hvis der er. Nej, vent. Du skal have din varmepude, det ved alle. Nej. Den kan ikke oplades. Varme dunk, så. Nej. Du kan ikke koge vand til den. Jo, et bål. Men... Nej, det vil jeg nok ikke. Jeg vil sørge for... ild, altså tandstikker eller tændstål, vil jeg tage med. Noget at sove i. En dyne. Jeg tror ikke, jeg vil kunne undvære en dyne. Lige meget hvad. Og papir og blyant. Okay. Hvad? Ja. Jeg vil tage en sovepose, og jeg vil tage tændstål og en gryde. Ja. Så kan man tage saltvand og koge det, og så drikke det bagefter. Eller du kan lave mad i gryden. Tændstål, det er altid godt. Måske en økse. Det ville også have været smart. Jeg havde lyst til at sige min værktøjskasse før. Ja. Men ja, det er også. Hvis du kunne vælge at være venner med en kendt, hvem skulle det så være? Jeg tror, jeg vil være venner med The Rock. Ja. Var der ikke også noget med Selena Gomez på et tidspunkt? Nå ja, hende har jeg glemt. Jo, faktisk. Jo, glem alle sammen. Jeg skal være venner med Selena Gomez. Okay. Ja, helt 100%. Hun er mit første valg. Ja. Ja. Fordi jeg tror, hun er et rigtig dejligt menneske. Jeg tror, hun er et meget varmt menneske. Og jeg tror også, hun har rimelig god humor. Mm. Så jo, jeg vil faktisk vælge Selena Gomez. Ja. Over alle. Okay. Ja.
Fint. Hvem er det? Taylor Swift. Altså, hende tror jeg også, griner han. Og så skulle hun være virkelig, altså... Så hvad jeg har set og læst og hørt, så er hun en virkelig god ven. Ja, det tror jeg også. Ja. Okay. Hun er rigtig god venner med Blake, Serena Van der Woodsen. Hvis du skulle vælge en kendt i Danmark, som du skulle være venner med, hvem skulle det så være? Kendt i Danmark. Må jeg godt komme herind? Jeg vil tage ud og cykle ture med ham og sådan noget. Ej, jeg ved det ikke. Jeg snakker bare lort, fordi jeg ikke ved, hvem jeg skal vælge lige nu. Fair nok så. Jeg vil vælge... Du først. Jeg vil vælge Gekko. Ja, selvfølgelig. Fordi vi har bare humor. Samme humor. Eller bøger. Hun er fandme også sjov. En af de to, tror jeg. Men det er baseret på humor. Mm. Fordi bøger og Stephanies venskab er jo bare mig og Mias venskab. Så uhyggeligt på en prik. Mm. Så det vil klart være dem, en af dem, jeg vil have det sjovest med. Jeg kender ikke nogen. Nej, men det gør du faktisk ikke. Så det spørgsmål gælder ikke for mig. Okay. Nu kommer jeg til at tænke over det hele tiden. Hvad kommer jeg i tanke om en? Tror du på, at man har en sjette sans? Ja. Hvordan det? Mavefornemmelsen. Ja. Mavefornemmelsen, synes jeg, eller tror jeg, er en sjette sans. Ja. Ja. Eller man har øjne i nakken. Det er jo bare en talemåde. Nej, jeg har du aldrig nogensinde prøvet. Det er sådan her. Lidt den her med, at du kan sanse, at der er nogen, der kigger på dig. Nå, jo. Du, det er ubehageligt. Og så vender du dig om, og så er der faktisk en, der står og ja, kigger på dig. Ja, det er ret så ubehageligt. Du kan jo ikke se det. Eller mærke det. Du ved, fysisk. Eller smage, eller høre det. Men... Det er bare noget. Det... Måske går den tilbage til mavefornemmelsen. Ja, det kan være. Det er lidt ligesom, har du nogensinde prøvet at høre telefoner på? Ja. Og så føler du, der er nogen bag dig. Så er der nogen bag dig. Mm. Gør du? Ja, mavefornemmelsen også. Ja. Men jeg ved ikke, om det er en sans. Det er det jo en shit sans, det ved jeg sgu ikke. Jeg okay, tror du på, at der findes mennesker, der kan snakke med det døde? Nej. Klavoyanter. Nej. Tror du, de lukker lort ud? Ja. I'm so sorry, for der er rigtig mange, der tror på det her. Men jeg tror simpelthen ikke på det. Det gør jeg virkelig ikke. Sidespørgsmål. Tror du på ånder? Ja. Spørgelser? Ja. Jeg tror ikke, de er her hele tiden. Og jeg tror heller ikke det der med, at der er nogen her, som måske ikke har fået fred, som svæver rundt hernede, fordi de ikke er kommet igennem livets port, eller hvad det nu er. Det tror jeg ikke. Fordi ligesom dig tror jeg på, at vi skal et andet sted hen, på, og det må være der, man er. Men så tror jeg på, at herfra kan man måske komme ned og besøge på en eller anden måde, det ved jeg ikke. Men jeg tror ikke, at der er nogen, der sådan kan tale med... Altså. Jeg følger en gut på TikTok. Ja. Og han er sådan en taxichauffør. Jeg har set ham. Har du set ham? Nej. Mm. Jeg tror på det. Jeg tror godt på, at der er nogen, der har evnen til at tale med de her ånder og spøgelser, eller hvad man kalder det. Men tror du, de her ånder og spøgelser er her på jorden? Jamen, jeg ved, ja. Hvordan gjorde det hånd i hånd med, hvad du tror på efter livet? Det går da meget fint hånd i hånd med det. Hvordan det? Der findes jo djinn, eksempelvis. Men skulle det være dem, man talte med så? Ja. Der findes både gode og dårlige. Jo, men de gode... Jamen, det jeg ikke forstår, det er... Hvis vi skal væk her fra jorden bagefter, til paradis, hvad laver vores ånd så hernede? Så er vi jo der et sted, ja. Hvor end vi nu vil ønske at være. Ja. Hvorfor skulle vores ånder så være hernede, og hvorfor skulle der være nogen, der kunne tale med dem? Giver det mening? Det er et godt spørgsmål. Det er der, jeg bliver sådan lidt... Mm. Det er der, hvor jeg lidt caller bullshit på den. Fordi jeg mere tror på det andet. Altså, du ved.
Men så er der en anden ting. Og den kolder jeg virkelig også bullshit på. Og det er den der med, har du ikke set programmer, og folk er sådan, der har været døden nær, som så mener, at de har set deres liv sus forbi, og de har været gået ned ad en lang hvid gang til en dør, og, men de nåede den aldrig, og deres en eller anden afdød stod ventet på dem, men så vågnede de op igen. Folk, der har været ud for en nærdødsoplevelse. Og der er der jo rigtig mange, der vågner op og siger, at der har været helt sort, og der skete ikke noget, da de døde, og der var nogen, der sagde, jamen der skete det her, da jeg døde, og jeg så mit liv køre rundt, og alt det der. Men jeg tror ikke på det. Fordi, og det er fordi, kun fordi, at når du jo er ved, altså det sidste, der forsvinder, det er jo din hørelse, når du er ved at dø, ikke? Og når du også er på det der stadie, hvor du er ved at dø, eller er ved, så er man jo i sådan en halv vågen, halv sovende position. Giver det mening? Du er ind og ud af bevidsthed, og når du er ind og ud af bevidsthed, så er det jo også der, man kan opleve søvnparalyse, og det er også der, du drømmer. Så det er jo faktisk, og det er faktisk et studie af den forskning, jeg har set på, at det, som mange mennesker tror, har været en nærdødsoplevelse, eller hvad man kalder det, det der sker, når man dør, det er faktisk, fordi du har ligget i det der drømmestadie. Og det synes jeg lyder logisk meget mere rigtigt, end at nogen mennesker skulle have oplevet alle de her ting, som de nu har oplevet. Ja. Hvad tror du? Jeg tror faktisk, at jeg er lidt enig med dig. Ja. Jeg tror ikke, at man kan dø, se alt muligt, komme tilbage igen og gengive det. Fordi du kan aldrig nogensinde, selv hvis du drømmer en hel nat, og du kan huske hele din drøm, når du står op, så er der rigtig, stadig rigtig mange ting, der glitcher. Men som du ikke kan huske. Så derfor så tror jeg heller ikke på det. Fordi der er ikke nogen, der ved, hvordan det er at dø. Og det, som jeg også sådan lidt får mig til at tro, at det ikke er rigtigt, det er jo det der med, at der er nærmest ingen, der har den samme historie. Mm. Og når der findes religion, og nogen, der tror på noget, og nogen, der tror på noget andet, hvorfor er det så ikke det, som der står skrevet i ens religion, der sker? Forstår du, hvad jeg mener? Mm. Så på den måde, det er derfor, jeg kårede lidt bullshit på den. Mm. Der er nogen, der har set en lang ved gang, og deres mor, der står og venter på dem som sådan en engel. Det ser man jo i film. Ja, ja, præcis. Det er der nogen, der har oplevet. Så er der nogen, der har oplevet, der bare sort. Ja. Så er der nogen, der har oplevet, at de forsvinder ud af deres krop, og der er nogen, der sådan ser dem selv ovenfra, og der er nogen, der ser hele deres liv køre rundt, og alt muligt. Hvor... Dem, der kommer ud af deres krop og ser sig selv ovenfra, der, det vil jeg kalde søvnparalyse. Ja. Det har jeg prøvet. Ja. Det er jo også den typiske folk, de snakker om, når de oplever søvnparalyse. Mm. Eller at der er nogen, der sidder på dem, og alt muligt, ikke? Men i hvert fald, jeg synes bare, det var ret interessant, det der, jeg læste, det der videnskabsstudie, der var lavet, og sådan noget hjerneforskning. Fordi det giver jo logisk ret god mening. Det gør det. At når du er ved at dø, eller på vej i koma, eller whatever, at du er i det der stadie. Det oplever man jo også nogle gange med døende, at de vågner lidt op, og så forsvinder de lidt, og så vågner de lidt op og forsvinder lidt, ikke? Jo. Og det giver jo meget god mening med, at de ligger i det stadie, hvor de er ret drømmende. Ja. Ja. Det er meget sjovt. Men jeg kan ikke lade være med at tænke over det der, vi snakkede om lige før med klaverianter, der kommer ud og med spøgelser og... Du ved... Har du aldrig... Du arbejdede på en bodega. Og der turde du ikke være nede i kælderen alene. Det er rigtigt. Fordi du fik at vide, at der skete underlige ting dernede. Mm. Men hvis ikke du tror på det, hvorfor er du så bange? Jeg tror på ånder. Jeg tror på spøgelser. Der er slet ikke noget der. Hvordan og hvorledes, at de er her, og hvem de er, og alt det der med, om de er kommet hvor end de skal. Der er jeg meget blank. Der har jeg ikke rigtig noget. Jeg har ikke tænkt længere over det, at der er noget, der giver mening for mig. Men jeg tror på, at det findes. At det djinn og sådan noget. Jeg tror på, at det findes. Og jeg tror på, at det også er noget ondt nogle gange. Jeg tror som regel altid, det er noget ondt faktisk. Og derfor kan jeg godt blive bange. Men det er ikke noget, der sådan giver en... Altså det er ikke fordi, at når jeg bliver bange over, for eksempel da jeg arbejdede på værtshuset der, at jeg ikke turde være nede i kælderen. Det var ikke fordi, at jeg havde en specifik tanke omkring noget som helst. Det var bare sådan en, jeg var bare bange. Og det var også fordi, at jeg havde fået fortalt historie om, at der var nogen, der var døde dernede. Og bare generelt, at der er nogen, der er døde et sted, hvor man er, det er skræmmende i sig selv. Det er sådan lidt, ja. Og så var det altid nat.
og det var altid mørkt, og musikken startede altid af sig selv. Okay, så hvis der kom sådan en, der kan snakke med de døde, og gik ned i kælderen, og var sådan, jeg kan mærke, der er noget her, og jeg kan mærke det, den her, eller han har været sådan, eller hun har været sådan, så ville du sige, ja. Ja. Bullshit. Det ville jeg, ved du hvorfor? Jeg har tit overvejet det der med afdød kontakt, fordi jeg sygt gerne ville kontakte med min farfar. Men og det er fordi, jeg har gerne vil tro på det, så jeg har undersøgt, hvordan det foregår. Og mange af de ting, jeg har set, det er bare, at folk kan finde ud om rigtigt. Altså, specielt klaverianter, det er nærmest en journalist. Du skal ikke tage det bogstaveligt. Men de er gode til at gå ind og finde ud af ting om dig. Hvis de ville, kunne de sagtens finde ud af, at jeg havde en farfar, der var afdød. Fordi for eksempel har jeg det der My Heritage, hvor du kan gå ind og finde mit stamtræ offentligt, og så kan du se, hvem af mine familiemedlemmer, der er afdød. Og hvad de er døde af, og hvornår de er døde. Men typisk så ved de jo så mange personlige ting, som kun I ved. Det ved jeg ikke noget om. Det har jeg aldrig oplevet. Jeg ved bare, at du skal fortælle noget om dig selv, inden du kommer. Som regel, det er der sket, det plejer det at være. Og så resten kan man fandme finde ud af på internettet. Hvis hun skulle komme på det der værtshus og skulle fortælle noget, så ville hun kunne slå værtshuset op og se, at der engang var sket en ulykke med en 79-årig mand, der var faldet ned ad trappen, og så kunne hun digte en historie ud fra det, og så ville jeg tro på det, fordi, gud ja, hvor ved du fra, at der er en mand på 79, der er død her. Bum, det står i avisen. Det er ikke så svært at strikke en historie sammen. Jeg ved det ikke, jeg tror bare ikke på det. Okay. Altså, jeg ved ikke. Jeg ville gerne. Hvis der er nogen derude, der kan overbevise mig om andet, så kom til mig. Du skal møde ham, Chaksamanden. Chaksamanden. Det kan jo godt være, der er nogen, der kender nogen, der lytter med, som kan overbevise mig anderledes. Jeg er åben for det. Jeg har bare svært ved at tro på det. Ja. Ja, okay. Hvis der er nogen, der kan fortælle mig noget virkelig privat om en af mine afdøde familiemedlemmer, så skal jeg nok tro på det. Men indtil da, så tror jeg altså, det er engang selvopfundet fjollerier. Har du nogensinde lavet ånd i glasset? Ja, og jeg rykkede altid på glasset, så selvfølgelig gjorde de andre også det. Nej, det var ikke mig, der gjorde det. Jo, det var altid mig. Så til dem fra min folkeskole, det var altid mig, der rykkede på glasset, for jeg kunne godt lide at se, at I blev bange. Skubbede du den altid kun frem? Ja. Du kunne tilbage. Jo ikke tage den tilbage? Jo, nogle gange. Hvis der var nogen, der rykkede den anden vej, så kunne man lige prøve at hive lidt med. Jeg tror ikke på sådan noget der fis. Det gør jeg simpelthen ikke. Men du kan godt gøre mig bange med det. Jeg er jo nem at gøre bange. Du skal bare sige, på vej ned i kælderen, hvis du så bare lige siger, tør du virkelig godt gå derind, når der er så mørkt, så er jeg jo bange allerede der. Altså. Ja, det er sådan nogle ting. Nogle gange løber jeg jo helt. Jeg forstår ikke, hvordan du kan have de holdninger, du har. Og så alligevel gå og være bange for det. Det er fordi, det er ikke det, jeg er bange for. Jeg er bange for alt muligt andet. Seriemorder og alt muligt andet. Det er det, der skræmmer mig. Okay. Det er uforudsigeligt. Der kommer nogen og giver mig et chok eller et eller andet. Ja, ligesom jeg tit gør. Ja. Amen. Du er så nem, mand. Du er så nem. Nej, jeg er ikke. Det er du. Mm-mm. Jo. Altså, jeg har 2 videoer der på min Instagram. Ja, jeg hopper ikke på den igen, du. Det kan jeg love dig for, du gør. Du lige hopper på den. Hvad? Du er så nem, mand. Nå. Ja, okay. Har du flere spørgsmål til mig? Mm-hmm. Skal vi lukke ned? Ja, skal vi. Hvad var det? Det var at lukke ned. Nå, venner. Håber I hyggede jer til dagens afsnit. Tak fordi I så med. Så med? Så med. Tak fordi I så med. Og vi ses på søndag. Husk at stille os nogle flere spørgsmål, som vi kan tage med i næste bonusafsnit, onsdagsbrevkassen. Vi vil rigtig gerne høre, hvad I har at sige, eller hvad I har spørgsmål. Og hvis I har nogle sjove historier, så kom med dem også. Yes. Så tager vi dem op og diskuterer dem, eller griner dem, eller eller dilemmaer, eller whatever. Ja. Yes. Lad os gøre det. Vi ses i hvert fald på søndag. Hej hej.